IA er kendt for at lave mange dumme, fjollede, ulogiske beslutninger, og nu lavede vi lige en video her for et par dage siden, hvor vi roste dem for alle deres gode promoer, at det havde de egentlig gjort meget godt i år. I dag der skal de eddermame have røv for noget, de har valgt at gøre i FIFA lige nu. Nogen har måske lagt mærke til det, nogen er allerede mega tiltet over det. Det er jeg i hvert fald. Velkommen til den her video. Lad os komme ind og se på den største fejl IA, de har lavet i år. Og igen, når jeg laver sådan en video her og skriver sådan en voldsom titel med den største fejl IA nogensinde har lavet, det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg kan ikke lige huske tilbage på alle de fejl, de har lavet. Der er mange, der er masser at tage. Men EA har lavet et game mode for bronze og sølvhold. Og i sig selv, så lyder det jo som en helt, helt fin idé. Som I kan se her, inde i formskifter og bronzevalg, der kan du altså få en masse pakker, blandt andet en 100k pakke, hvis du vinder 7 kampe. Det er ikke så mange, men det lyder heller ikke, det er heller ikke så nemt, som det måske lyder. I sølv, der skal du vinde det dobbelte antal, og det giver måske meget god mening. Eller problemet ved det, det er så, at EA de har eddermame gjort sådan, at sølvhold skal møde bronzehold. Hvilket er total idioti. Altså hvis det var helt normale sølvspillere mod helt normale bronzespillere, jo okay, så hvis man er en bedre spiller, så vinder man måske en ud af to eller sådan noget. Men faktum er bare, de fleste, de render altså rundt med de her sølvhold, på grund af den sølvpromo, der var tidligere på året. Det vil sige, de her spillere, de er måske bedre end de fleste guldspillere. De er måske også lige så gode som nogen specialkort. Og så skal du møde helt normale bronzespillere. Prøv lige at kigge på det hold her i forhold til det bronzehold, jeg har. Det er simpelthen for dumt. Der har sættet en eller anden praktikant og har taget den her beslutning og bare ikke tænkt sig om, fordi hvorfor kunne man ikke bare gøre sådan, at bronzehold mødte bronzehold? Det ville da gøre det meget mere underholdende. Fordi det er, jeg vil påstå, det er noget nær umuligt at vinde med sådan en bronzehold her, hvis du så møder sådan et sølvhold, som jeg har. Og det er der sådan rimelig mange, der har. Jeg spillede bronze, de fire bronzekampe, man kunne i går, og jeg mødte sådan et sølvhold her i 3 ud af 4 af kampene, så jeg var faktisk heldig at slippe for det i sidste kamp. Og jeg bliver selvfølgelig nødt til at bakke min påstand op med noget gameplay, så det er faktisk, der er faktisk ret meget gameplay i den her video, fordi nu vil jeg gå ind til at starte med spille med det her sølvhold og vise, hvor nemt det er at slå bronzeholdet. Selvfølgelig, hvis jeg ender med at tabe, ja, så kan det selvfølgelig blive en ret akavet video. Men nu vil jeg vise jer, hvor nemt det er. Og her er første modstander, Roslund FC. Det kunne da godt lyde som en dansker. Jeg har allerede ondt af ham, fordi han har ingen anelse om, hvad der kommer til ham nu. Og som vi allerede kan se her, my boy, han har ingen mulighed for at følge med. 1 minut gået, 1 minut og 20 sekunder. Vi får en 1-0, han quitter. Anden modstander har også et hold, man kan jo ikke sige. Altså der er heldigvis fuld kemi, så det er sådan, du kan vælge din bedste bronzespiller og også din bedste sølvspiller, hvis du ikke har det her gode hold. Så det er da en god ting, EA har fået ud af det her. Og så selvfølgelig også, at det er gratis pakker, det skal selvfølgelig også med. Gratis pakker er altid godt. Det må også gerne være svært, jeg synes bare, at det er så ulogisk på så mange måder. Og igen, det er altså bare et par simple ballrolls udenom keeperen. Royce 1-0, rage quit endnu en gang. Altså, man kommer heller aldrig til at vinde, hvis man rage quitter på 1-0. For eksempel i går, jeg tror, jeg var bagud i alle mine kampe, men jeg valgte sådan at se, om jeg kunne lære modstanderen lidt at kende, håbe på lidt held, og så endte jeg i realiteten i sidste ende med at vinde 3 ud af 4. Men det er også mest, det er mest på mange af jeres vegne, at jeg er utilfreds. Jeg er også virkelig utilfreds på min egen vegne. Men det her med, at helt normale spillere, som grinder de her målsætninger, de skal ind og spille med sådan nogle bronzehold. Prøv lige se, han har ikke engang gode bronzespillere. Han havde en 50 rated på toppen. Altså, han har jo ingen chance ham her. Igen, Magno. Altså, han er bare superior i forhold til de der bronzespillere. Prøv lige se. Altså, bronzespilleren kan ikke gøre noget. Jo, de kan lave airbox. Og så går den heller ikke længere. Selv en af mine aller laveste sølvspillere kan dukke op på et hjørnespark og hit, simpelthen fordi der er så stor forskel på holdene. I min optik, der svarer det lidt til, sådan hvis jeg rendte rundt med et normalt guldhold, altså rare spillere, og så skulle møde et full icon hold i VL. Altså jeg synes, det er så stor forskel på holdene, i hvert fald hvis man har sådan et sølvhold her. Og det er altså dem, jeg spurgte også min stream i går, det er de hold her, de sølvhold her, man møder mest. Og bare roligt, det skal ikke være så nemt for mig at lave den her video. Vi skal selvfølgelig ind og spille mine 4 kampe med bronzeholdet lige om lidt, og så skal I nok se, hvor store problemer jeg kommer i. Og gad vide om ham er en rent faktisk quitter fra start, inden vi overhovedet kommer i gang, simpelthen bare fordi han ser et af de her gode sølvhold. Jeg vil godt kunne forstå ham, hvis det var. Og det gør han selvfølgelig. Og der, bum, 2-3 minutter. Ham er, han vil faktisk gerne spille videre måske. Okay, lækkert. Boys, bum, så står der 2-0. Og det betyder altså, at han er færdig. Boys, det tog os cirka 6 minutter at vinde de 4 kampe her. Nu skal vi over og prøve at spille med bronzeholdet og se,
hvor lang tid det tager, og hvor mange sejre man får. Fordi jeg må påstå, hvis jeg spiller rigtig, rigtig godt, jo, så vinder jeg 2 eller 3. Men har jeg sådan lidt en off day og møder sådan et hold her alle 4 gange, så kan jeg sagtens ende ud uden sejre. Første hold er mod netop et af de her sindssyge hold, og 1 ud af 4 indtil videre. Mit bud er, at vi kommer til at møde sådan et hold her alle 4 gange. Og der kommer vi bagud igen. Man har jo en keeper, og ja, han kan som oftest, når han er bronze, så tager han sgu ikke rigtig noget. Ja, 2-0, bum, 9 minutter spillet. Nå, nope, ingen scoring. Oj, nej, igen. Altså, jeg er tæt på den overbevisning, at det faktisk ikke kan lade sig gøre. Indlæg, jeps, perfekt. Og 3-0 igen, lige på keeperen, men no way. Skal det være nu? List, vi sweater den selvfølgelig i håb om, at det er nok, og det er det. 3-1, the comeback is real. Og jeg tror allerede efter en halvleg med det her bronchehold, at folk forstår pointen og mine frustrationer, fordi det er frustrerende, altså det er irriterende, og jeg ved, der er folk derude, der ikke kommer til at vinde de her 7 kampe. Selv hvis de spiller 4 kampe i 10 dage, så kommer de ikke til at vinde de her 7 kampe på grund af det, IA de har gjort. Og jeg synes, uanset hvilket niveau man har, så det her, når der er gratis pakker, så skal de være mulige for alle at få fat i. Og det synes jeg simpelthen, det her game mode, det gør, at man ikke er. Hey, skoer simpelthen igen. Hold da op et mål. List. Og 4-3. Måske en lille mulighed. Så ja, det var ligesom en lille demonstration på, hvad det er, der er galt med det her game mode. Nu kommer I bare til at se nogle højdepunkter fra de sidste 3 kampe. Det kan godt være, at jeg quitter, hvis jeg kommer for meget bagud. Fordi jeg gider egentlig ikke, jeg gider sådan helt ærligt ikke at spilde min tid på det her. Og det er ligesom det, I har udlagt. Normalt så plejer målsætninger, objectives og sådan noget. Og være ret sjovt. Prøv at se. Ham, og selv folk, der... Altså folk... bliver toxic af at spille sådan et spil der, så skriver han til mig, at altså easy win, og det var det jo ikke. Han sad og time-wasted de sidste 20 minutter, fordi han var bange for et bronzehold. Til gengæld, boys, jeg vil jo lave en counter. Ham her, han har faktisk et normalt sølvhold, hvilket er sjovt, fordi så betyder det, enten at han er en ny spiller, eller simpelthen ikke har givet at bruge sine coins på de der sølvspillere. Hvor er det sjovt. Hvor er det sjovt. Altså, og ja. Så mange chancer, og så scorer han selvfølgelig på den første. Godt spillet. Og så er der mål, mand. Kom nu. Der var det jo. Flot. Ny Liverpool-mand. Oj, en god takling og et mål. Kom nu. List. Tredje hold er endnu en gang et af de her sindssyge hold. Selvfølgelig, niveauet gør også lidt, men... Og endnu en gang ligner det altså, at der går 3 minutter, før vi er bagud, når vi spiller mod lige præcis de hold her. Og 1-1 simpelthen. Rigtig flot mål, Larne. Tak for det. Og så er der straffespark. Det burde da næsten være muligt. Han er rimelig god til straffespark, ham her Tanser. Får lov til at skyde ned i venstre. Og der står 2-1. Vamos. Nøj, en kasse. Hold da op, det var godt sparket ind, Larne. 61 skud, og så scorer man sådan et mål der. Og 4-1, det burde altså være farvel og tak til Amir, men det er det. Og sidste hold er selvfølgelig også det her psykohold, så altså 3 ud af 4, og det var præcis det samme i går, så det virker altså til, at cirka 3 ud af 4, der spiller det her, har det gode sølvhold. Og endnu en gang 4 minutter mod det hold her, og så er vi altså bagud fedt. Og han scorer direkte på Jørgens Bak, så gider jeg altså ikke mere. Men igen, vi vinder 2 ud af 4 kampe, og på trods af det, synes jeg egentlig, det er rigtig godt, så tror jeg, pointen med den her video, den er gået igennem en elendig idé fra IA. En eller anden praktikant, der simpelthen har taget skeen i den forkerte hånd, eller et eller andet super, super dumt. Og jeg håber, nogle af jer derude, at I klarer den. Hvis jeg skulle komme mit råd til, hvordan I skulle gøre det, så er det, find en gruppe på 3-4 venner, og så sidder og prøver at matche op mod hinanden og give sejren til ham med bronzeholdet. Det synes jeg simpelthen... Det er den eneste måde at gøre det på. Og selvfølgelig, vi alle sammen vil gerne have gratis pakker. Så derfor skal vi selvfølgelig også have fat i de her pakker. Men ingen video uden pakker. Og by the way, det tog 48 minutter at spille de her. Det havde taget en time, hvis jeg havde spillet den sidste kamp færdig. Viser altså lidt, hvor lang tid det tager. Fordi dem med sølvhold, de ved jo godt, de har langt bedre hold. Så de quitter selvfølgelig ikke.
Men ja, det var også derfor, jeg lige quittede den sidste, fordi jeg blev simpelthen så træt af at se på det der fis. Elendigt. Skidt af EA. Forhåbentlig gør de aldrig nogensinde det igen. Selvom ideen, jeg kan godt lide den. Hvis man nu bare spiller sølv mod sølv og bronze mod bronze, så synes jeg faktisk, det er en fin måde at få nogle gratis pakker på og spille med nogle, ja, sådan lidt anderledes spillere. Men pakkeåbning, det er det, vi snakker om lige nu. Vidal, duplikat, bum. 500 coins, det kan også et eller andet. Hvad har vi så? Vi har sådan to sjældne spillere. 81 plus. Det tror jeg ikke, det er sådan sønderligt. Et board kan vi selvfølgelig altid bruge. Og Alex Telles, han er untradeable, det ved jeg. Hvad havde vi så ellers? To sjældne guldpakker og en Electrum. Ja. Det er ikke fordi, det er de bedste pakker i hele verden, men det er selvfølgelig klart, at når du så har fået de 14 sejre i sølv og de 7 sejre i bronze, så får du jo en 50k og en 100k pakke, og det kunne jeg godt bruge lige for tiden. Min klub, den er ret tømt i forhold til, ja, foder og sådan noget der. Det er ikke fordi, man får så meget af det i de her pakker. Tænk, hvad får vi nu her? En legespillerpakke. Hvad skal jeg dog bruge en legespillerpakke til? Ja, på en legespiller selvfølgelig. Nå, sidste pakke for den her video, boys. Øj, hvor er jeg træt. Jeg håber ikke, videoen bliver alt for lang, men det, ja, det ved jeg jo ikke, før jeg har redigeret den. Lad os se, I kan få en walkout. Det kan vi ikke. Få et board, og det er Forland. Så boys, det var altså alt for den her video. Husk selvfølgelig at skrive ned i kommentarfeltet, om I er enige med mig, eller om I egentlig bare synes, jeg har siddet og, ja, wafflet i, ja, hvor lang end video nu end blev. Det tog en time og 6 minutter at optage, og det var slet ikke planen, så jeg har en lille smule travlt nu. Tak fordi I har set med. Husk at smide et sub, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare i næste video.